Børnetelefon, det er Stuart. Ja, hej, jeg hedder Kasper. Ja, tillykke med det. Så vil du have en gave også, kan jeg forestille mig. Nej, det er fordi, Kom så, spyt ud, skipper. det er fordi, jeg har ikke... Ja, hvad? Jeg har aldrig været så... Kom så, chef, ud med sproget. Vi har ikke hele dagen, vel? Ja, kom så. Heller i dagen i morgen, du. Jeg har et problem. Ja, det er så småt ved at gå op for mig, du. Men du må vel kunne få nogle piller eller noget. Jamen, det er fordi, jeg føler mig sådan meget usikker på mig selv. Er du sikker? Det er gas, Søren. Slap af. Nå. Men det er som om, der aldrig er nogen, der hører efter, hvad jeg siger. Hvad var det? Nå ja, skøjter. Ja, selvfølgelig. Men mest om vinteren. Det er gasknægt. Du er for nem. Ja. Men det er bare fordi, det er ligesom om, at folk de prøver at undgå mig. Ja, det er desværre ikke tid til at høre om. Jeg skal til fødselsdag. Nej, begravelse er det. Yes. Nå. Det er gas for helvede. 3 gange. Men det er bare som om, at der er ikke nogen, der gider at tale med mig. Ja, jeg gider sandelig heller ikke. Det var gas, ikke? Nej. Kan du hygge dig?